hjemmefra en skoledag. Ja, er du rigtig klog? Kom den nye fra parallelklassen kommer. Og ja, men. Fedt nok. Så regner jeg, at få nyt tøj i en skolefest. Det var mig. Godmorgen! Niels, du var venlig at fjerne dit stol. Et skvært i datten. Ja. Vær venlig at slå op til 145 i bogen. Jamen, godmorgen, frøken. Det var helt hyggeligt, du kunne tid til at komme. Vi andre vil faktisk allerede godt i gang. Men vi skulle se på de opgaver, vi har lavet til i dag. Ikke sandt? Ja, og kan vi få et svar på det første? Og hvad siger du? 7.435. Rigtigt, men er det gulerødder, violer eller Kroner. Ja, men du ved godt, hvis du har gældelsen på til eksamen, trækker det ned. Skal vi ikke have det vel? Nej, jeg tænkte nok. Det næste, Henriette. Henriette, opgave 10. Hvad? Jeg spurgte på mange måder kan Søren kombinere sin klædningsstykke, når han skal til skolefest. Hvor skulle du det fra? Kom nu, han har taget badeskift undertøj og står nu overvejer, hvad han så skal tage på. Hvad med at få sig med strømper? Henriette, han overvejer kun. Han har en pæn jakke, 2 rene skjorte, 1 par mørke, 1 par lysebukser, 3 par sokker og 2 par sko. Så det spørger dig, Henriette, hvor mange muligheder er der? Det er altså ikke lige for at kigge på til dag. Det er eksamensstof. Ikke kigge på det. Henriette, hvad skal der blive af dig? Nej. Jamen din fremtid. Tænker du ikke på din fremtid? Eller på mig, din lærer? Nej, her går jeg slid og slæb for alle sammen. Og vi kommer op til eksamen. Hvad sker der? Et sextant. Et sølle sextant. Nej. Vi var svaret. 24 kombinationsbilleder. Dejligt. Jeg elsker, når mine elever laver deres ting til tiden. Jamen, vi har vist masser af opgaver i bogen. Lad os se. Ja, vi har 11, 12, 13, 14. Ja. Okay, nogle af jer er uskyldige. Så er vi der. Lad os gå og regne.